en mumle er et bøv, som krabberne. Så og så jeg har taget den af. Må man godt drille? Nej, jeg må man ikke. Hvorfor? Det er væk. Kuk. Se kuk. Kuk. Hvad sker der? Hvordan ser man ud, når man er glad? Det gør jeg ikke. Hvordan ser man ud, når man er sur? Hvordan ser man ud, når man er ked af det? Må jeg se, Lenja, hvordan ser man ud?